Jeg står her med Caroline Bak fra Gamle Hasseris Skole i Aalborg. Caroline, I har lige tabt 2-0 her til skolen fra Hjørring. Ja. Hvilken fornemmelse har du i kroppen nu? Jeg synes, det er rigtig ærgerligt. Vi gad så godt at gå videre af vores skole. Ja. Hvor var det sådan fungerer godt for jer i dag, synes du? Jeg synes, vi fik spillet rigtig godt sådan pasningsspil, og vi fik brugt vores fysik. Ja. Vi fik desværre bare ikke scoret på vores chancer. Nej, I har nemlig flere store muligheder, som I ikke kunne få ind i kassen. Ja. Hvorfor taber I så? Jamen, de var et godt hold, Hjørring, og jeg ved det sgu ikke. Altså, vi var begge to meget fysiske og fik spillet bolden rundt alle sammen, men de fik scoret på deres chancer, og det gjorde vi simpelthen ikke. Nej. Så. Rigtig opfattet. Hvordan har det været sådan noget med Ekstra Bladet skolefodboldturneringen? Jeg synes, det har været fedt. Det er altid sjovt at spille skolefodbold. Det giver et sådan godt sådan fælleshold, eller hvad hedder det, sådan, ja, i vores klasse og skole, når vi spiller sammen. Ja. Er det noget sådan, I snakker meget om til hverdag? Sådan blandet. Altså, vi glæder selvfølgelig stadig, når vi skal spille videre kampe, ja. Eller spille de næste kampe. Ja. Men I er jo rigtig sjov at kendskabe her med, så tak for jeres indsats. Selv tak.